Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til turen. Gå til Holst. Fest, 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 Holst. Ja. En øl, der bliver holdt. Ja. Møder nye folk. Oh. Det er mit barn. Ja. Det er mit barn. Det er min buff. Det er mit barn. Ja. Er det nu? En øl, der bliver holdt. Ja. Sæt på færgen. Møder nye folk. Oh. Jeg er på vej over til Holst, jeg har bajer med. Det er ikke slots, men sort, der bliver hammeret ned. Billig bajer, det er over grænsen, jeg handler ved. Jeg elsker øl og god stemning, som alle ved. Jeg har langt vej i toget fra Tønder til Lolland. Det er det, hvad er galt, hvor bliver det sjovt. Så er vi landet hos forældrene, og så skal vi lige have hunden bikset sammen. Kan I holde op, I to høns? Jo godt, piger, var I dygtige. Så er det med at knurre hinanden og være søge og bo for, ikke også? Det er så fint. Ja, så jeg synes, lige får vi lige hinanden små stærker. Ja, det er så fint. Jeg synes. Så har jeg spist morgenmad, og det er faktisk dagen derpå. Vi fik rabarbergrød i går aftes, da vi kom. Det er i går nok længe siden, jeg har fået det. Og så har faktisk konen fået ham til at lave den rigtig, rigtig sød, for hun skulle kunne lide den, ved hun spise den. Nej, det vil hun ikke. Ja, det er faktisk ved den tid, jeg har været oppe for et bad. Jeg har fået noget morgenmad, og jeg er på vej ud af døren. Så vi ses på ruten. Ringer til vennerne, jeg hører de klarer sig. Ingen bekymringer om, at jeg kører den lang vej. For jeg klar på hygge, og ølene har jeg. Lad os håbe, der ikke er en sønderjyde på afvej. Helt fest hos Holst, ja. Hvem fanden er det? Hvem fanden er det? Hold det mig. Lige præcis, mand. Pænk goddag. Ej, hvor er det fin, den er. Hvad er sådan ærlig? Hej, hej. Så det, der sker, det er, at Grøndagen, kommer til din dør, så han kommer herhen, og så så Jens og Jule, de sætter ham bare i gang. Hvad? Mellemkoordinator, det er fantastisk. Jeg har ikke sat nogen folk i gang, så det kan ikke være mig. Men du er selv gået i gang, så Brian. Kan jeg så høre. Så jeg sætter mig ned og får noget at spise sammen med de andre, så vi kan få noget at køre på til resten af dagen. Velkommen, tak skal I have. Og sige hej til folk. Hey! Sådan der. Velkommen pizza. Hvad laver du, Brian? Jeg laver ikke noget. Jeg kommer fast på kantstenen. Jeg gør ikke så meget. Det er fordi, jeg dokumenterer Brians arbejde. Der er ikke nogen, der har dokumenteret det endnu, så nu dokumenterer jeg det. Klokken er 2 om natten, dog. Og vi er ikke gået i seng endnu. Vi har lige på håndværker, der stadigvæk ser her hænger ud i. Nej, men jeg skal nok lige være med at flashe noget. Det er fordi, vi sidder på tal. Lige præcis, og det må man ikke se på YouTube. Nu har jeg kraftigt rundt og svedt hele dagen, og så har jeg fået ødelagt mit kadaver, så... Der kan man virkelig se, at man er gammel, ikke? Fedt, mand. Jeg er smut i seng. Jeg har reddet op over i kamperingsvognen, og så skal jeg sove sammen med Jule, har jeg hørt. Godmorgen, og velkommen til grillfest hos Holst. Det er i dag, det bliver afholdt i kl. 9.30, og jeg fik øjen omkring nærmest 8. Og de sidste gik først i seng omkring 4-tiden, tror jeg. Så må vi se, hvad vi mangler. Det bliver spændende. Vi, der sad her i går aftes, synes vi var okay godt med. Så velkommen til. Lad os se, hvad dagen byder. Skal det dele med festes. Ja, jeg er bare ved at være småfuld. Det er mega hyggeligt. Har du nogensinde skåret frossen franskbrød? Nej. Gør man sådan her, så dejligt varm yderkant, men inden frossen. En frossen midte. Wow. Jule. Hvad? Jeg skærer franskbrød. Ja, men så vend kniven. Jeg skærer franskbrød. Vend kniven korrekt, tak. Er det dig, jeg får lidt morgenmad? Ja, det gør med noget, ja. Det gør med morgenmad. Morgenmad. En øl, der bliver holdt. Møder nye folk. Yeah. Når jeg starter noget, så starter jeg det rigtigt, ikke også? Skrå vinkel, så er der plads til flere biler. Det har jeg bestemt. Her parkerer vi de her to her. Gaver fra mig og jer. Eller mest mig, fordi jeg er sej, ikke? Værts indegaver til Holst. Det er derovre, det er til dig. Thomas! Velkommen! Tak. Du kan huske, at du kan trække den fra nu, når der er logo på. Er det gammel? Du har det dalun ligesom mig. Jeg har lige været i bag. Det kan man slet ikke lugte eller mærke. Og du dufter godt. Okay, cool. Det er noget, jeg ikke vil løbe af nu. Velkommen til Kevin! Kevin med det pæt! Det er ham, der leverer musikken til os. Husk lige det, folkens. Jeg var om at hjælpe nogen med at sætte tællet op, og så kom man om bagefter og forventede, at man kan finde festen, hvor festen var blevet forladt, men så finder man sig ud af, at der er bare ingen. Så finder man sig også ud af, at de står lige her og leger surstrømseoplevelser et eller andet. Kan jeg hoppe ned til det, eller hvad?
Jeg har fundet ud af, at man kan bare lige slikke på rygsøjlen. Det er bare rent ben. Ah, hvor dejligt. Ingen kys. Tilbage med den. Jeg vil bare lige sige, Jakob, kan du ikke lige tage den om? Vi fik ikke det med på video. Det er alle kyllinger, der står herovre. De står på den anden side af volden. Må du lægge mig til det? Den anden side af volden, ja. Ikke også? Ja. Hørte I mig, for I sagde nemlig, vildt fest hos Holst, ja. Så giver jeg nok en lille, en lille, en lille, så giver jeg nok en lille, nå, en lille bitte. Jeg får at vide, jeg skal helst stå ikke i stedet. Jeg vil også gerne sørge for, at I kan høre, hvad jeg siger. Velkommen til. Det var da top. Har du taget den blå? Var det den blå? Nej. Måske. Nej, det er siger. Måske er det blå. Måske er det blå. Du prøver at tage det som det gør. Nu kæft, Christian! Det siger man også i går. Krigfest hos Holst. Det er Holst. Even hører de danser og knider med sin ben og smil og glæde. Holst, det er mig. Julemanden og mange flere samlet som holde. De fester hele vejen, ja. Så er det ved at være spisetid, og det vil sige, at vi har herovre i grillen. Christian Drastrup! Goddag! Hvordan har du det i dag? Jeg har det rigtig godt, tak skal du have. Rigtig godt, her var han. Der skal ikke ret meget til, så bliver han aggressiv og beruset. Eller beruset og så aggressiv. Det er det, Christian, vi ikke kender. Hvad vil du? Hvad kan du? Hvad skal du? Er han en farlig lille fyr i dag? Farlig lille fyr. Nej, jeg skal have pølser. Jeg har lige lavet pølser. Kan du se, jeg har lavet pølser? Pølser! Er det så også dine rabarber, der ligger herovre? Det er mine. Men det er majs, bare derude. Okay. Jamen, jeg er ikke vant til grøn foie. Ja. En øl, der bliver holdt. Møder nye folk. Ja, grillfest hos Det holder dig gammel. Kan du holde til det, Brian? Nej, jeg er gammel. Hvorfor ikke? I spænd gammel. Jeg vil bare lige sige, at jeg er på bagsiden af fest. Det var her, vi havde fest sidste år, og det har vi så ikke i år. Og hvis du har alkohol i blodet, så pisser du ikke på bålet, fordi så går det i gang. Kom, jamen, jeg siger det bare. Bolsje, han skal holde sin bolsje i buksen. Katra, stop, kom til scenen. Du kan godt. Jeg var så nede på den publikum, så skal man også være klar på at kunne komme her op og tage den, ikke? Så har vi lige 2 minutes of fame her. Jeg er rigtig glad for at kunne få lov til at komme her og optræde for jer. Det er vi fandme ikke! Er vi færdige med den her underholdning? Jeg kunne godt tænke mig en klap, sagde jeg. Vi ses til samme festival i Sankt-Bæk-Bæk. Hvem fanden har sluppet ham fri? Jeg havde brug for en lift. Det her, det er bare noget, vi leger. Blærøv! Du kunne da lige få barben under da. Jamen, så er det øjeblik. Vi kigger på fugle. Hvorfor ikke? Når de lander i min drik. Skål! Gå for ganen! Fest hos Holst, ja. En øl, der bliver holdt. Møder nye folk, ja.
hørte I mig, for I sagde nemlig grillfest. Jeg tror delvis lige, jeg har fundet et stille sted, hvor jeg eventuelt lige kunne lave en video til, og så sige godnat, fordi jeg er på vej i seng. Og vil så hermed sige tusind tak for i dag. Vi ses nok i morgen tidlig, når jeg engang har fået øjen igen. Godmorgen, vi er stået op til regnvejr. Tordenvejr. Tordenvejr, det er rigtigt, ja. Det er faktisk rigtigt, ja. Vi hører lige et lynbrag. Se, hvad er vi tilbage? Og jeg kan så fortælle, så meget har jeg ikke drukket. Men det er altid godt at rejse sig ved samme træ, man falder ved. Så det gør vi lige. Godmorgen. Skal du ikke lige lukke døren, hvis der regner ind? Og se her, jeg kan få til at formatere. Det er mere rock, det her. Simon, kan du ikke lige putte lidt mere kul på bålet? Christian var her også. Han var her i hvert fald. Og Rune var her også. Det kommer af på, at du tager et andet skræk. Ja, det er præcis. Så ved I det i hvert fald. Der sidder nogle mennesker heromme bagved mig, som er ved at få noget at spise, og jeg har også fået lidt at spise. Så har vores vært jo så været til tjeneste, og igen serveret godt for os, og det er jo skønt. Vågne er, der var nogen, der råbte den. Jeg har sovet fra 4.25 til omkring 8:30, tror jeg, jeg sov til i dag. Så jeg har da fået lidt flere timer søvn, jeg lige regnede med. Så nu kaster jeg mig ud i at sætte mig ned og slappe af igen, fordi det er hårdt dagen ovenpå. Nogle tager lidt hårdere end andre, for eksempel pointen der. Eller Mie, hun er bare fresh som lille havørn. En fest hos Holst, ja. En øl, der bliver holdt. Møder nye folk. Han ryger. På, ha. Jeg er på vej over til Holst, jeg har bajer med. Det er ikke slots, men sort, der bliver hammeret ned. Fine bajer, det er over grænsen, jeg er hånd, der ved. Jeg elsker undergrunds stemning, som alle ved. Det var afskeden for i år, og nu er der kun oprydningen tilbage. Så mangler vi stole, og så mangler vi at lige køre en klud over hele lortet. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ved det derovre. Og jeg ved heller ikke, hvad jeg skal gøre ved alt det overskydende, der er herinde. Altså det her, det er åndssvagt, ikke? Jeg ved godt, jeg er selv med til en del af det. Men det der... Altså, det er jo fandme... Det er jo voldsomme mængder af alkohol, der bare er i overskud. For fordi folk vil ikke gå ned på alkohol. Jeg synes, jeg fandme er vildt. Jeg har langt vej i toget fra Tønder til Lolland. Det er det, hvad er galt. Hvor bliver det sjovt, mand? Nu har vi jord tider, hvor vi skulle holde afstand. De kalder det Kødbjerg. Var det min? Ja. Så har vi fundet at spise. Og vi har set en film. Det var den, der hedder Bad Guys. Jeg troede faktisk, der var et godt nummer, som jeg har hørt før, som vi var med i, det nummer, eller med i den film, men det var det så ikke. Godmorgen. Det er vi tager hjem. Det er tager hjem dag i dag. Så jeg skal pakke min bil og lige have taget en bage op og hen min datter. Inden jeg kører, så får vi lige noget mere at spise. Holst, det skal lige op med noget nyt at spise. Det er altid godt at have mæt mave på turen, så det får jeg lige, inden jeg kører. Okay, så Brian han lige ude og børste tænder. Tænkte jeg, at jeg lige vil give en opdatering. Vi har lige spist morgenmad. Nu skal jeg lige sende ham afsted. Jeg sender jo jer med. Så vil jeg bare sige tusind tak til Brian, fordi han altid er veloplagt og kommer og er med til grillfesten. Og hjælper til med at sætte op og pakke ned. Hov, prøv lige se her. Der er lige en video her på skærmen. Skal jeg hen og se. Bare ligge og slappe af imens. Men tusind tak skal du have, Brian, for at du kommer og hjælper til. Det er jo nærmest at lave en Brian på den her måde her. Nakke kameraet og så sige, at det er altid rart, at du kommer fra fredag til søndag. Næh, mandag. Og hjælper til. Det er jo mandag i dag. Nu kan jeg høre, du rasler rundt herude. Hej, Brian! Halløjseste! Jeg har bare lige opdateret vloggen med, at vi lige har spist morgenmad. Du har børstet kibitterne. Og ja. Hvad skal du så nu? Jeg skal til at køre op til Nykøbing Sjælland. Yes. Yeah. Skal du have en krammer på video? Jeg skal. Tak fordi du kom. Tak fordi jeg må være her, Holst. Og tak fordi du gad at stand og shit it. Jo. Ringer til vennerne, jeg hører de klarer sig. Ingen bekymring om, at jeg kører den lang vej. For jeg klar på hygge, og ølene har jeg. Lad os håbe, der ikke er en søn og jyde på afvej. Jeg er ved at hente mit barn, det står lige der. Og jeg er ved at hente min hund, der lige der. Og så er det bare hjem over. Ned og fat i båden, den er 15.32, vi skal være på båden. Jeg tror nok, båden den sejler klokken 16.30. Så nu er vi dem, der tager hjem over. Og skal lige have sagt farvel til AG. Har du sagt farvel? Nej, fyld lommerne slik. Helvede barnet. Jeg magter ikke det. Grillfest hos Holst, ja. En øl, der bliver holdt. Så
Er jeg landet hjemme på matriklen her hos mig selv? Jeg vil bare gerne lov at sige tusind tak, fordi du kiggede ind på min kanal. Tusind tak, fordi du fulgte med i den her video. Og tusind tak, fordi at du har abonneret på den her kanal. Hvis du ikke har, så husk lige at trykke på tingene her nede i bunden. Super duper. Mit navn er Brian. Tusind tak, fordi du kiggede ind. At her er den danske brumbasse. Hold den flyvende. Moin. Zzzz!